Watford har vundet et par kampe i træk, blandt andet over Arsenal. Så skal de tur til Old Trafford. Der plejer det ikke at have det alt for godt. Det er blot blevet til en enkelt sejr i 9 møder senest, helt tilbage til 99. Men kan de drille et United-hold, som også har en Europa League-kamp i næste uge, til at kigge på? Ja, muligvis. Jeg tror ikke, det bliver noget festfyrkeri af mål. Derfor så vælger jeg et Asian-spil under 3 mål. Hvis vi kigger på Uniteds hjemmekamp i Premier League i den her sæson, så hedder den altså over 3 mål blot 2 gange i 12 kampe. Til gengæld 8 gange, så er den gået under 3 mål. Og det er jo rigtig nok, Europa League ligger og lurer sig, det bliver ikke nogen walkover. Jeg ved ikke, hvor meget United reelt skæver til den turnering, men ikke desto mindre. Så har det bare ikke været det her. Det har ikke været målorgier de gange, at der er blevet spillet Premier League fodbold på Old Trafford. Så jeg synes sådan 1,85 på, hvor vi får pengene igen, hvis der kommer præcis 3 mål. Det vil jeg godt kaste noget efter. Jeg er lidt på den der hest også. Jeg giver Watford 2 måls forspring på et Asian, så kan jeg se Tuchel tabe med en enkelt, tager de med 2, så får jeg pengene retur. Det gør jeg også lidt, fordi ja, det var så 0-0 mod Hull, da United spillede senest på hjemmebane. Så vandt de godt nok 3-0 over Leicester, men det var altså sådan lidt tamt hold, hvor de fik punkteret kampen med 2 scoringer inden for 2 minutter der lige inden pause til en. Så jeg giver Watford et par måls forspring. Jeg synes ikke rigtigt, der var det også på kampen, der fristede mig. Det der Asian, det lyder godt, Anders, det synes jeg. Men jeg kiggede på kortspillet og noterede mig José Holebas, hvordan man så indfår det navn, når man er tyskfødt græker. Han er lige hans største bisse med 11 gule kort i 22 kampe. Det er 3 gule kort mere end den næststørste bisse i ligaen. Jeg tror, der er noget med at være med, egentlig. Han ikke har skrevet en eller anden form for karantæne, så det er jo så stærkt. Ganske ufattelig. Så når han er med. Så får han jo så i hvert fald hver anden gang. Og jeg kigger på, hvem han har fået imod. Han har fået imod Chelsea, Arsenal, Liverpool, Everton, Tottenham og i sæsonens første møde mod United 6 i de 7 hold i toppen af tabellen, ikke? Som han så også møder på udebane her. Han får sgu et kort. Han får godt. 32. Det er godt fundet, det der. Det kan jeg godt lide. Det er min lille fidus i hvert fald, at der kommer en advarsel her. Men altså, det er en lidt svær opgave, som vi er enige om, at der venter Manchester United. Det bliver nok ikke en stor sejr, når Watford kommer på besøg.